Jeg vil så gerne vise realvis, at vi starter ud med at definere en punktmængde m. Det er så en punktmængde af x og y. Og det der gælder så, at x den er mellem a, den er mindre end eller lige, den større end eller lige med a, og så er det så mindre end eller lige med b. Og for y, der gælder det så, at den er større end eller lige med 0, og mindre end eller lige med så jeg laver lige en lille tegning, hvor vi ser det. Så vi har så har vi en funktion her, og så har a, b, og så har vi så noget her, og det er eksempel. Så hele arealet for det her, det er så m, så arealet for alle punktmængder. Så der har vi altså a af n. Og så kan vi så se, at hvis vi så bare tager arealet for punkt a, så er det altså lige med 0. Altså, der ikke er nogen grundlinje på det her, det kun er en enkelt punkt her. Samtidig så kan vi så se, at A og M, det er for det hele, så det må være lige med A og B også. Yes. Så inden her så det er punkt her. Det vi gerne vil bevise, det er, at AX er samfunktion til FX. Altså, at mærke af X lige med FX. Det her det kan også skrives på en anden måde. Det kan skrives som eksponentialfunktion. Altså a af x minus a af x over x minus x. Og det går så imod f af x så x gående imod x og plus. Det vil sige, at x står her på plussiden, og så over mod x, som vi har her. Det går altså fra en kode, så vi kan altså sige, at x er større end x. Det areal, vi gerne vil kigge på, det er det areal herinde. Og måden vi finder det på, det er ved at sige, a og x, det her areal, ene til lille areal, vi har her. Det står lige her. Altså, det er vores aktuelle areal, der er lige noget. Her er x minus a x. Lav den lige en gang, og så skal jeg kun på det her. Så indtegner vi så 0 og x. Og så har vi så vores regnskabsmål. Vi så kalder 2. Og den her minimumsted kalder sådan x. Ud på det her, der kan vi så tegne nogle arealer, hvor det mindste areal, det er så lidt her, og vi så har højden, det her som er 1 og det største, areal vi kan finde i den her tegn, det er altså det her. Så har højden eller x2. Ud på det her, der kan vi tegne en ulighed, det vi kan sige, at
arealet herinde i midten, og arealet her, det skulle gerne ligge imellem det højeste og det mindste af det største areal i hovedsystemet. Så har vi også fået udgivet, som hedder f(x) 1 gange grundindetet er x minus 0. Det er så mindre ind, lige med vores aktuelle areal, som er ax minus ax 0. Og det er så mindre ind, lige med det største areal, vi kan finde, som er f(x2) gange x minus x. Okay. Vi har defineret, at x er større end x0. Derfor så, hvis jeg betragter det som andet, så vil jeg altid få et udbyttetal. Og derfor vil jeg så kunne dividere det her på alle led, uden at jeg skal til at ændre på nogle af de udbyttestegn. Så det gør jeg så. Og får f(x) 1 mindre end og lige med ax minus ax 0 over x minus x 0. Det er så lige med f og x 2. Hvis jeg så tager det her, og så der x gå imod x0, så kan jeg se, at alle de her værdier, de bliver længere sammen, indtil de næsten når x0. Og her vil x2 og x1 også følge med, i og med at de ligger i intervallet mellem x og x0. Derfor så kan jeg så sige, at de her to vil komme uendelig tæt på, at de er lige med x0. Derfor så kan jeg sige, at x noget. Men så får jeg altså også, at dermed det kan også gå imod x0, at ax minus x 0 over x minus x 0, det går imod f af x x 1 0 og det var egentlig det, jeg ville komme frem til, jeg har stående herovre. Altså, at ax er samfunktionen til fx. En stamfunktion, en funktion kan have mange forskellige stamfunktioner, fordi der altid kan være en konstant til forskel. Derfor vil jeg så skrive, at ax minus en vilkårlig stamfunktion, fx, kan være lige noget konstant på. Det samme kan jeg så gøre, hvis jeg sætter min grænse i a. Jeg siger a minus fx. Det vil så være lige noget konstant på. Og rb minus fx. Det er lige noget konstant på. Så de her to, de er begge to lige noget konstant. Så kan jeg altså sætte dem lige med hinanden. Så jeg får at a minus f og lige med a minus så jeg samler det her lidt mere, så jeg lægger f og b til på begge sider, og trækker a fra på begge sider. Så får jeg b minus f
Jeg kan se fra det jeg tidligere defineret om, at det her det er mit allerførste punkt. Det er de der gamle mållinjer, så det her det er simpelthen lige med 0. Derfor så kan jeg altså sige, at f b minus f a lige med a. Yes. Det her, det vil jeg så bruge som et eksempel, da jeg så har fundet ud af, at jeg er konstant mellem altså jeg afhænger af konstanten til en sammenhæng. Men yes, jeg vil så prøve at beregne et eksempel her. Den hedder, jeg har to grænser, 2 og 0. 4x i anden minus 4x plus 3. Startfunktionen på det her, det er så, her får jeg så, jeg ved, at jeg skal have noget i tredje, noget ikke i tredje, det står her. Og så skal jeg så have en tredjedel med foran 4x, så det kommer til at få 4 over 3x i tredje. Minus, og her ved jeg, står noget i anden. Og så skal jeg så have en halv med foran, så der kommer til at stå 2 til anden. Plus, hvis jeg integrerer det her, så kommer der så bare til at stå 3x. Grænser er 2 og 0. Så vil jeg så bruge den regel hernede til at finde. Så jeg skriver 4 over 3 gange med 2 tredje minus 2 gange 2 anden plus 3 gange 2 minus 4 over 3 gange med 0 tredje minus 2 gange 0 anden plus 3 gange med 0. Så jeg kan se, at jeg er ganget med 0 allerede det her. I den her parentes, så vil den her parentes simpelthen bare ud. Så jeg skal egentlig kun fokusere på at reducere lidt på det her. Men jeg ganger først alle eksperimenter ud, så jeg får altså 4 over 3 gange 8 minus 2 gange 2 anden, det bliver også 8, plus 6. Det her det er så lige noget. Og jeg ganger, når man udtager op der, så får jeg altså 30 over 3 minus 8 plus 6 minus 2. Og hvis så jeg laver det her op til en en brøk, hvor jeg har 3 som nævner, hvor jeg altså 32 minus 6 over 3, det vil sige 26.